Du bliver kaldt performancekunstner, og en af de ting, som du i hvert fald meget, meget tidligt begyndte at interessere dig for, før stort set nogen andre, i hvert fald her i Danmark, det var det, som alle interesserer sig for i dag, det som vi alle taler om i dag, nemlig multikulturalismens udfordringer. Og allerede i, jeg tror det er 99, ja, der laver du et værk. Kan du fortælle seerne, hvad det var, og hvorfor du lavede det? Der laver jeg et værk, der hedder Halve Sandheder. Bibelen ser jo midt over, Koranen ser jo midt over. Og det var ligesom ud fra den her, altså man bare sådan mod, man kan jo ikke to halve sandheder giver jo ikke ligesom én sandhed, vel? Det er ligesom, hvis man lægger den halve bog sammen med den anden halve bog, så får man ikke sådan en hel sandhed. Men de kan ikke begge have ret. Nej, og det var ligesom det, der var sådan den bagvedliggende pointe ved verden. Hvad er det, du tror, fordi altså, du er i den grad udenfor, skal man sige, det etablerede kunstmiljø. Hvad er det, der gør, at, og hvis det er rigtigt, det er den påstår, nemlig, at de etablerede kreds ikke kan se de udfordringer? Altså, man kan sige, der for det første har det været tabubelagt, fordi altså, dem, der kommer til landet, er jo en minoritet. Ikke? Så jo, derfor er man som kunsten tager tit den svageste parti, ikke? Jo, det er vel også legitimt nok. Og hvad hedder det? Og der er selvfølgelig, man er selvfølgelig udfordret, hvis man kommer til et nyt land. Og for det andet, så er der også en masse frygt, naturligvis. Og den er ikke blevet mindre efter det konkret har vist sig at være farligt at beskæfte sig med de her ting. Ja, frygt og frygt. Jeg ved i hvert fald, at en af kulturradikalismens hovedtalsmænd herhjemme, han mener ikke, at ytringsfriheden er truet, nemlig den nu afgåede chefredaktør for Politikken, Bo Lidegaard, men lad ham nu ligge lige nu. Du er også medstifter, og så vidt jeg ved, og i hvert fald sidder i Lars Vilks komiteen, ja, og derfor også initiativtager til møde i Krudttønden. Kan du kort beskrive, hvad dine tanker var udenbart efter attentatet? Der var, altså nu, jeg var ikke til selve møde, fordi jeg var på ferie i New York med min datter. Og vi vågner så op, der er så den her tidsforskel, og vi tænder for tv, der er CNN kører, og så kan jeg så se, der er et eller andet shooting i København, og så er der sådan et billede af facaden der på Krudttønden, kan jeg så genkende, ikke? Og så tænker jeg, at det er jo ikke så godt. Og så siger det, der er en, der er død, og jeg tænker så, at jamen, det kan være, det er Lars Vild, så jeg får selvfølgelig logget på Facebook der, og så for jeg skrevet rundt til flere forskellige, og der er også flere medier, der har kontakt med over Facebook. Min telefon virker ikke i USA af en eller anden grund. Men der kan jeg så, altså finder jeg så ud af, at det ikke, altså det er ikke umiddelbart, altså det er ikke Lars Vilks, der er blevet skudt, men det, hvad hedder det, der er heller ikke, det er heller ikke umiddelbart nogen, som jeg kender personligt. Jeg finder Nørgaard, ja. Det mest oplagte spørgsmål til dig, det er, og der spørger jeg helt naivt, og ikke på nogen måde, skal man sige, altså det er naivt. Ja. Hvad er det, du tror, at din performancekunst kan gøre? Altså, du er nøgen ved havfruen, eller tager et ISIS-flag ind i glyptoteket. Hvad er det, du tror, det kan rykke, og hvorfor gør du det sådan? Altså, man siger, altså jeg har en drift i forhold til at lave de ting der, ikke? Altså den mere ondskabsfulde interviewer vil jo sige, at du er ekshibitionist, og du bare udlever din ekshibitionisme med multikulturalismen som et figenblad. Det er dit alibi for at spise dit nøgne lem i det offentlige rum. jamen, jeg vil da ikke afvise, det kan da måske have en del af sandheden, men altså, jeg tror det faktisk ikke. Jeg tror faktisk, at det er kunstnerisk, der interesserer mig. Altså, man kan sige, der popper nogle idéer op, som jeg så forfølger kunstnerisk, ikke? Fordi jeg synes, de har et eller andet at byde på, ikke? Og for eksempel den happening, jeg lavede i Glyptotekshaven, ikke? Det synes jeg var en fin happening med ISIS-flag der, ikke? Ja, jeg skal lige fortælle dig, det der rent faktisk sker, det er, at Uwe Max Jensen tager ind i Glyptoteket, og med sig, har du et ISIS-flag. Hvad du ikke er vidne om, det er, at der rent faktisk er nogle, skal man sige, andre til stede, som du ikke havde regnet med, bare. Kan du fortælle, hvem det var? Der sidder tre håndværkere, der kommer ind i glyptotekshaven på en bænk, og de sidder og spiser en madpakke, så vidt jeg husker. Jeg tror, ja, de har frokostpause. Og der kommer så nogen, altså jeg har holdt
happeningen, jeg holdt tidspunkt og sted skjult, for ikke at netop forstyrre den offentlige orden. Og så er der folk, der har skrevet til mig på Facebook og spurgt, hvor det var, eller der er så nogen af dem, der mødte så du, op. Så der var nogen, der godt vidste, at du ville lave en happening? Ja, så der var mødt en 5-10 frem, som jeg kender mere eller mindre. Har du, og hvor mange følgere har du på Facebook? Hvor mange? Jeg har omkring de der 5.000 venner, ikke? Altså 1.500 okay. følgere. Så Max Jensen her har altså sådan nogle, der godt ved, at nu sker der et eller andet. Nu laver du en eller anden form for happening. Men de der tre håndværkere, de viser ikke at være håndværkere. Ja, med det samme, jeg så er gået i gang med happeningen og begynder at svinge med ISIS-flaget der, så hvad hedder det, træder de så i karakter som politibetjente. Og der går så lidt, jeg bliver lige overrasket over, hvad der foregår. Ikke? Og jeg bliver så, lagt i håndjern og ført væk. Altså, jeg bliver anholdt efter terrorparagrafen. Og, anholdt og sigtet efter terrorparagrafen? Ja, i første omgang. Og de renser min bil og så videre, men så efter 2 timer eller et eller andet, så bliver jeg lukket ud i frihed. De har nok googlet og fundet ud af, at Uwe Max Jensen ikke er jihadist. Men du siger, der blev, altså, du fik en bøde for forstyrrelse af den offentlige orden, men, ja. Men du blev ikke hverken sigtet eller tiltalt for noget. Du har en mand her, men jeg ved ikke, om man kan se det. Ja. Det er også en åbenbart musikgruppe. Måns Glistrup, ja. Hvad synes du om? Jamen, altså, han står jo som sådan en stor karakter, men også lidt en kliché. Altså, man kan sige, han gik jo for langt i forhold til sin samtid. Ikke? Han blev kørt helt ud på et sidespor. Ikke? Og, ja, der taler du altså ikke omkring skattesagen, men omkring islamisering og indvandring. Ja, altså, han, det han sagde, det var så far out i forhold til det, der var mainstream og konsensus dengang, at han sådan set måske ikke rigtig havde nogen betydning. Og man kan sige, da han gik hen og døde, og nekrologen skulle skrives, ikke, så man jo også faktisk på mange højrefløjsblogs og så videre. Hos højrefløjen fik han et knap så fint skudsmål, som han indsat fik nogle af de andre steder. Ja, ja. Altså, ja, personligt synes jeg jo, han var en fantastisk mand og en stor, stor begævelse, og det var lidt hård skæbne.